Den her video handler om pris, afsætning og omsætning, og læringsmålene er følgende. Du forstår betydningen af at kan bestemme en omsætningsfunktion. Du kan beregne den afsætning, som giver maksimal omsætning, svarende til toppunktets x-koordinat, og du kan beregne den maksimale omsætning, svarende til toppunktets y-koordinat. Og jeg har et eksempel her, det er rottefingeren fra Hamlen. Han har druknet rotter til salg, og hans erfaring er, at salget kan beskrives med følgende prisfunktion. P af x lig minus 0,02x plus 10, og definitionsmængden, det vil sige de værdier x kan have, de går fra 25 til 450. Det vil sige, at den her funktion gælder kun, når han afsætter mellem 25 og 450 druknede rotter. I den her opgave får vi brug for følgende formler. Den her omsætning lig pris gange afsætning, og det skriver man på den her måde. R af x, det er omsætningsfunktionen lig P af x, det er prisfunktionen gange x. Og så har vi brug for toppunktets x-koordinat, som den noterer vi TP af x her, og den er lig med minus b divideret med 2a. Godt. Så følger vi ellers bare den her forskrift. Vi starter med at bestemme omsætningsfunktionen. Og til det der skal vi bruge prisfunktionen her. Jeg vil lige kopiere. Og så er det sådan, som vi kan se af den formel heroppe, at omsætningen er lige prisfunktionen gange x. Det kan vi også lige kopiere, så har vi det i nærheden af. Sådan der. Og vi har jo, at prisfunktionen den er minus 0,0x plus 10, så det skriver vi i stedet for p af x. Og den skal ganges med x. Så skal man lige huske at have parentes rundt om alt det her, fordi det er det hele, der skal ganges med x. Derfor sætter vi parentes rundt om. Og nu skal vi så gange x ind i parentesen. Det gør man ved første gang x med det første led, og så bagefter gange x med det andet led. Og jeg kan lige skrive herover. Det er så lige med, og minus 0,02x gange x, det er det samme som minus 0,02x i anden. Så det skriver vi lige. Og 10 gange x, det er lige med 10x, og så skal vi se, at der står plus her, så det er plus 10x. Så har vi altså omsætningsfunktionen som minus 0,02x i anden plus 10x. Det var første del af opgaven. Den der mellemregningsletter lige, den behøver vi ikke. Det næste er, at vi skal beregne den afsætning, som giver maksimal omsætning. Det vil sige toppunktets x-koordinat. Og vi har jo den her toppunktsformel, den står lige her, den kan jeg lige kopiere og smide ind hernede. Og der står jo minus b divideret med 2a. Og vi har her, at a det er minus 0,02 og b det er 10. Så de værdier sætter vi bare ind i toppunktsformen. Så i stedet for b skriver vi 10. Og jeg mener lige om, at a det er den koefficient, som står foran x i anden, og b det er den koefficient, som står foran x. Så b det var altså 10, og a det er minus 0,02. Så i stedet for, vi siger 2 gange minus 0,02. Og så kan vi regne lidt på det. Og det er så det samme som minus. Så kan vi lige sætte en brøk ind her. Sådan. Og lige i første omgang, så regner vi kun på tælleren her. Og 2 gange minus 0,02, det er jo det samme som 2 gange 2. Og det er 4, og så er der lige 2 pladser her til venstre med komma. Så det er minus 0,04. Og så skal vi regne det ud, og det er sådan, at når det bliver et minus, der står minus her, og der står minus her. Så der står faktisk, man kan sige minus 10 divideret med minus 0,04. Minus divideret med minus, det giver plus, og så har vi 10 divideret med 0,04. Det er sådan, at 10 divideret med 0,01
Det gør, at det her tal bliver 100 gange så stort. Så det er jo 1000. Og så skal vi lige huske at dividere de 1000 med 4, og så er vi nede på 250. Så det er lige med 250. Det er den afsætning, som giver den maksimale omsætning. Så har vi skal beregne den maksimale omsætning, det vil sige y-koordinaten. Så vi kender den afsætning, der giver den maksimale omsætning, det er 250 rotter. Altså når han sælger 250 rotter, så får han mest i kassen. Og så sætter vi bare de her 250 ind i afsætningsfunktionen, som er r af x heroppe. Så det gør vi lige. Lige kopiere den. Og det er så 250 her. Og så alle de steder, hvor der står x, der skriver vi så 250. Og lige huske der er gange imellem. Der. Og så plus 10 gange 250. Sådan der. Og i stedet for at taste ind på lommeregneren, så kan jeg jo bruge mit WordMath her. Gør jeg lige, og så beregner. Jeg skal lige vente på, det starter op. Og mens man venter på det, kan man lige tage sig en tår kaffe, og vi gider ikke opdatere. Og så regner den ellers. Og så har vi, at det er 1250. Det vil sige, at når rottefingeren fra Hamlen sælger 250 rotter, så får han 1250 kroner i kassen. Og det er den maksimale omsætning. Og så her til sidst har vi en lille beregning mere. Vi skal beregne omsætningen, når rottefingeren han afsætter henholdsvis 30 og 200 rotter. Og til det, der skal vi igen bruge omsætningsfunktionen. Så det ligner meget den her beregning, det er bare med nogle andre tal. Så lige kopierer lige den her. Og så siger vi, jamen r er 30, så i stedet for x, så skriver vi 30. Og her skriver vi også 30. Og herover 10 gange 30. Og så kan vi lige beregne det igen. Og så får vi, at omsætningen er 282 kroner, når han sælger 30 rotter. Og på samme måde, hvis vi skal finde ud af, hvad omsætningen når han sælger 200 rotter, så sætter vi altså bare 200 ind i stedet for x. Vi kopierer den igen. Så hedder vi 200 ind her. Gange 200 i anden, og 10 gange 200. Og så beregner vi også lige det. Og så har vi, at hans overskud er, eller ikke hans overskud, men hans omsætning er 1200 kroner, når han sælger 200 rotter. Så det var, jo, vi kan jo lige tjekke alt det her, eller noget af det kan vi lige tjekke her i GeoGebra, hvis vi skriver vores omsætningsfunktion ind i GeoGebra, det kan jeg lige gøre. Det var minus 0,02x i anden. Og hvad var det mere? Plus 10x. Sådan. Så zoomer vi lige lidt for at kunne se paragrafen. Jeg kan ikke lige tage fat der. Der var den. Så skal vi have den her ned igen. Der skal zoomes en del. Så nu begynder vi at kunne ane paragrafen, og så gør vi også lige lidt her. Sådan der. Og så kan vi jo lige prøve at tjekke toppunktet. Der har vi en ekstremum,
af F. Og så har vi, kan I se, at afsætningen herude af x-aksen, det er 250, og omsætningen heroppe af y-aksen, det er 1250. Så når han sælger 250 rotter, så tjener han 1250 kroner.